Hej og velkommen til Orakelkort. Jeg hedder Tommy, og i dag vil jeg lægge kort for, hvad der skal ske kollektivt den næste uge. Så prøv at mærke efter og se, om det resonerer med dig, og så begynder jeg nu. Ja, vi er i gang med at blande her, så vi kan se, om der kommer noget op. Det gjorde der her. Hvad kollektivt skal vide for den næste uges tid. Og vi vil godt lige bede om et enkelt kort til. Se om universet har noget at sige. Hvor svært det kun skal være de to, hvor vi har set. Det kunne godt se ud, som om vi skal nøjes med 2 i den her omgang. Very. Godt. Vi har Page of Wands her. Stokkenes knægt og 5 stokke. Det er begge to meget fysiske kort. Og det jeg ser her, det er, at der bliver noget, vi alle sammen skal, eller nogen af os skal være opmærksom på. Noget, vores opmærksomhed bliver ledt hen på. Og jeg får faktisk lyst til at vende dem om og gøre sådan. Og sige, at det vi skal være opmærksom på, det er, at der kan godt komme en periode her hen over den næste uge med meget enten intern eller ekstern tumult. Og der skal vi være meget opmærksom på, at vi holder fokuset der, hvor det skal. Sådan at vi ikke, vores båd den ikke vælter i det her oprørte hav, som måske godt kan komme enten indefra eller udefra. Derfor vil jeg godt opfordre til, at du er særlig opmærksom på at være tålmodig og omsorgsfuld og kærlig over for dig selv i den her periode, fordi der netop kan komme ting, der let kan vælte dig af pinden, hvis du ikke er opmærksom. Det er klart, når der kommer noget, som kan være enten ventet eller uventet, så er det altid vigtigt, at vi holder balancen og prøver på at ikke gå for meget i den ene eller den anden grøft. Men netop også det, som ham her, han prøver at vise os ved at holde fokuset på den ene stok her, han står med, i stedet for at ikke vide, hvorfor en af alle dem her, man skal kigge på. Så er det vigtigere, at man vælger måske et problem og siger, at det her, det kan jeg takle lige nu. Det er det, jeg holder fokus på. Det andet har jeg måske ikke kontrol over. Det er måske ikke noget, jeg kan styre. Måske er det uden for mit kontrolfelt. Derfor så tager jeg mig af det, jeg har styring med, og lader resten ligge, og lader universet eller andre tage sig af det. Og det er egentlig det råd, jeg vil komme med i forbindelse med den næste uge her. Tag dig af det, du kan gøre noget ved selv, og lad resten ligge. Og så er det vigtigt, at du er kærlig og tålmodig og omsorgsfuld over for dig selv i processen også. Det var det for nu. Tak fordi du kiggede med.